MMA hedder det. Det står for Mixed Martial Arts og er meget populært i USA, og interessen er også stigende i Danmark. Fordi folk er blevet røvsyge, de gider simpelthen ikke til boksning mere, fordi det er en endimensionel sportsgren. MMA det er en mangedimensionel sportsgren, og det giver det så mange flere aspekter. Og derfor er der rigtig mange, der synes, det er virkelig, virkelig interessant at se på. Så, og det er helt sikkert gør noget. Det er for hele kroppen, og hvor alle muskler er i kroppen. Jeg kan godt lide det der med, at f.eks. fodbold bruger meget ben i badminton, der er det også en meget monoton øvelse her. Alting. Der er ikke én muskelgruppe, der får lov til at sidde og lide det der. 29-årig Morten Laursen har igen lang tid dyrket en række former for kampsport. Deriblandt MMA. Det, der nok indledende har tiltalt mig, det var sådan en følelse af self-empowerment, eller jeg ved ikke lige, hvordan man skal beskrive det på dansk, men jeg har nok været et sted i mit liv, hvor jeg har haft brug for at føle, at jeg havde et eller andet form for styr på min omverden og min omgivelser. Jeg vidste, det ville kunne give mig en masse styr. Det har altid været indadvendt for mig, grundene til det kampsport. De har aldrig været udadvendte. For Morten handler kampsport ikke kun om aggressioner, men i høj grad om at opnå balance med sin krop. Psykolog Per Thorseth mener, at netop kampsport kan hjælpe folk med at finde denne balance. Så betyder det rigtig meget, at man kan lide at være i sin krop, og man kender den. Og man kommer til at lære den at kende på den måde. Man kommer til at lære at kende den i belastede situationer. Hvornår er jeg stærk, hvornår er jeg svag, og der spiller psyken jo meget ind. Hvis du slår ned mange gange, så kan du miste din selvtillid. Men du skal op på hesten igen, og det bliver du trænet i på den her måde, i stedet for at bare give helt op. Så det at turde stille op til potentiel røvfuld på den måde, det er altså også at overvinde sig selv. Det er ikke kun dumdristigt, det er altså også at overvinde sig selv. Det er at komme rigtig langt med sig selv. Og så tør du altså at stille op til rigtig mange ting bagefter. Så det kræver også en stor mental balance at kunne det her. Og hvis du bliver unødigt aggressiv under en kamp, så taber du. Så træffer du nogle rigtig dumme, forhastede beslutninger. I kampsport er det altså vigtigt, at man kan reagere hurtigt og velovervejet. Og det kan ifølge Per Thorseth også være vigtigt i hverdagen. I mange af livets situationer, der kan du ikke planlægge dig ud af det. Der skal du være her nu til stede, og der er kampsport rigtig godt. Det er meget krigerisk, det der foregår. Det er sådan lidt en gladiatorkamp, ikke? Men det skal du også kunne kapere psykisk, og så skal du kunne håndtere en hel masse stress. Og så skal du kunne overkomme en masse frustrationer over, at tingene ikke nødvendigvis lige går din vej. Så skal du være i stand til at stoppe op, mens du stadigvæk er presset, og omdirigere og omstille dig, og kunne køre ud af en ny vej. På trods af, at der er en, der bliver ved med at skubbe på, og skubbe på, og skubbe på.